Ringsted kører Vlado i en bil med nummerpladescanner. Scanneren slår ud på en grå Toyota. Nummerpladescanneren fortæller, at man, at ejeren af bilen ikke har kørekort, og så skal jeg jo stoppe bilen for at finde ud af, om det er ejeren, der kører. Og ham, der kører bagved hestetræleren. Der er kommet en anden bil mellem Vlado og bilisten. Bremser der. Ja, så følger efter ham, så kan jeg se, at han er sådan lidt ustabil på kørebanen og slinger en lille smule. Ja, det er den der, der ligger og zigzagger sådan der. Så jeg kan også se, at den ligger og drejer sådan lidt. Bist og bist. Jeg ved at holde øje med, om vi følger efter eller hvad. Har du noget kørekort? Jeg har kørekort, men jeg har det bare ikke. Da Vlado ved, at bilens ejer ikke har noget kørekort, skal han finde ud af, hvem føreren er, og om han har et kørekort, som han påstår. Har du noget legitimation på det? Nej, desværre. Hvad hedder du? Manden oplyser kun sit fornavn. Ja, det kan jeg ikke bruge til noget. Jeg skal have det fulde navn, for at ligesom kan finde ud af, er det ejeren af bilen, jeg står overfor. Du er nødt til at ligesom komme med et eller andet, så kan jeg se, hvem du er jo. Så blander passageren sig i samtalen. Jeg er faktisk gerne ude, for du kunne stoppe. Ja, det behøver jeg ikke at forklare dig, men hvem er du? Nej, det er bare fordi, du sagde på den måde, du sagde... Jamen, bilen er stoppet med bestemt grund, og det behøver du sådan set ikke at vide. Hvem er du? Jeg har ligesom nogle spilleregler at arbejde under, og jeg kan ikke gå og fortælle hvem som helst, og jeg er, når bilen ikke har kørekort. Hvorfor gør jeg ikke det? Ja, fordi sådan er altså reglerne. Hvem er du? Hvem er du? Køge Bugt Motorvejen er Kasper fra Midt- og Vestjyllands Politi kørt ind for at tanke videobilen. Det er koldt, mand. Da han kører tilbage på motorvejen, spotter han en varebil, der kører meget hurtigere end de andre biler. Den kører også meget stærkt, den gør det. Den kører da helt vildt stærkt. Det var fint. Kasper følger efter varebilen, så videobilens kamera kan filme den hurtige kørsel. Det er en varebil i fjerde vognbane. Kører i tredje vognbane nu. Du kører rimelig stærkt. Ja. Ja, det gjorde du godt nok. Jeg var oppe at køre 170 eller sådan noget, for at komme efter dig. Har du kørekort? Jeg kan ikke hjemme. Nå, kom lige ud af bilen. Sæt dig lige ind i bilen, så vi lige snakker en gang. Men har du kørekort, eller har du ikke kørekort? Nej. Okay. Yes. Altså, jeg kørte efter dig, du overhælder os på et tidspunkt med ret høj hastighed. Og videoen skal sendes ind til udmåling. Så må vi se, hvad det ender på. Ja. Men du skal nok regne med, at det kan blive en betinget frakendelse, fordi du kører over 160. Men det kan jeg først oplyse dig, når videoen er blevet udmålt. Du skal måske bare hjem eller hvordan? Nej, men jeg skal herover arbejde i morgen. Nå, okay. Så skal jeg herover for at sove. Nå, så du kommer fra... Kommer fra Fyn. Okay. Kasper slår manden op i politiets systemer, og det viser sig, at bilisten har flere problemer. Er du eftersøgt? Eftersøgt? Ja. Der står, du skal anholdes. Jeg har faktisk gerne givet dig, fordi du er stoppet. Vlado har stoppet en bil, hvor han kan se, at bilens ejer ikke har kørekort. Bilisten siger, at han bare har glemt sit kørekort. Og så begynder passagererne at blande sig i samtalen. Jamen, bilen er stoppet med bestemt grund, og det behøver du sådan set ikke at vide. Hvem er du? Hvorfor gør jeg ikke det? Ja, fordi sådan er altså reglerne. Hvem er du? Hvem er du? Det er kun føreren, der skal vide det. Jeg er jo interesseret i, om føreren har et kørekort eller ej. Var eventuelle passagerer i bilen synes, eller vi har vide, er sådan lige på det tidspunkt irrelevant. Hvem er du? Jamen altså, hvis det ikke er, hvis det lige graver mig, så burde du vide, hvem jeg er jo. Det er det, du står og siger jo. Jamen, er det dig, der ejer bilen? Det er det nemlig, ja. Okay, så er du hurtigt afklaret, så er du meget nemmere jo. Det er dig, der... Det er mig, der... Ja, okay. Super. Jamen, så ved vi, det er derfor, du bliver, bilen bliver stoppet jo.
Nej, det håber jeg da ikke, det er. Jo, det er det. Hvorfor er det det? Jamen, kom ud, så skal jeg forklare det, for det er lidt personligt. Det er bare det. Jeg ved ikke, om du vil have, at han skal høre, hvad det er i det forhold. Det er jo fordi, du er registreret uden kørekort. Ja, jeg har ikke noget kørekort. Nej, og det er derfor, hvor scanner slår ud. Nå, ja, ja. Og det er jo klart, hvis jeg stopper en, og han ikke har noget kørekort, så er jeg nødt til at finde ud af, hvem det er jo. Ja, selvfølgelig. Det er godt, det, har du noget, der viser, at du er? Fordi så kan vi udelukke det med det samme. Nej, det har jeg ikke, men du kan få mig til børnummeret. Ja, okay. Det kan vi lige slå op. Han har ligesom forklaret, hvad baggrunden er for det her, men så begynder han simpelthen også at forstå, hvorfor tingene er, som de er. Er det noget familie, eller hvad? Ja, det er min fætter. Det er din fætter. Jeg hører lige, har den nogen mand der også. Yes, hvornår har du fået kørekort? En år siden. Hvad er dit personnummer? Når man ikke har sit kørekort med, så er jeg nødt til ligesom at spørge ind til, jamen, hvem er pågældende, og hvad ved de om det? Og på den måde kan jeg ligesom træffe en vurdering, om jeg tror på, han er den, han udgiver sig for, eller ikke. Har du nogen sigtelse fra i år? Jeg er lige blevet sigtet for at glemme kørekortet. Hvad med sidste år? Jeg har fået mange... Har du lavet så meget, du ikke kan huske det? Det kan jeg ikke huske. Ja. Han er ikke kriminel. Definere kriminel. Han laver meget kriminalitet. Okay. De oplysninger, Vlado får fra både bilisten og bilens ejer, stemmer med politiets register, så de kan nu køre videre. Godt, kør forsigtigt. Hej. Der står, du skal anholdes, og du er eftersøgt til fogedretten. Kasper fra Midt- og Vestjyllands Politi har stoppet en bilist, der kørte for stærkt på motorvejen. Og nu viser det sig, at manden også er eftersøgt til fogedretten. Er det noget, der siger dig noget? Nej. Nå, det er jo ikke så smart, jo. Det må vi lige finde ud af. Politiets faktisk. Det er Kasper nede fra færdselsafdelingen. Hej, Kasper. Goddag. Jeg har stoppet en, der kørte for stærkt. Han er efterlyst. Så er det egentlig, vi har ind og overnat? Jeg prøver at ringe til... høre, om de vil have ham der. Yes, det er Jon. Godt. Hej. Nå, jamen, så må vi lige vente lidt, jo. Hvad er det, som bilen, ja? Jamen, det må vi lige holde, jo. Ja, det er lidt noget råd, jo. Når man ikke lige har styr på saverne. Ja. Hvis du har været efterlyst så længe. Men hvis du skal tilbage til... i retten der i morgen tid, så går der lang tid, før du kommer tilbage til København, jo. Hvad er det for nogle sager? Er det noget, skylder du helt vildt, eller hvad? Nej, det er sådan noget småtteri, nu. Nå. Du har bare ikke fået ud af verden. Ja, det er lidt ærgerligt. Det er Kasper. Hej. Fyn, de vil meget gerne kunne ringe til ham, så du kan få et frisk telefonnummer til ham. Jamen, det har jeg, ja. Godt nok. Og så giver jeg det til Fyn, og så må du godt lade ham køre, selvfølgelig med en meget kraftig henstilling til, at han skal se at få bagt det ud af verden, han har i fodret. Ja. Fordi nu bliver det jo påført Fyns sagen, at han rent har været standset og har fået en chance. Ja, men det tror jeg, han nok skal få styr på. Det er godt. Det er godt, ja. Godt. Hej. Hej. Jamen, som du hørte, så hvis du bliver stoppet en gang til. Du skal nok være meget heldig. Det er ikke løgn, hvad jeg siger, men jeg skal til bankdame til morgen, så hun skulle overføre penge. Ja, okay. Yes, jamen, jeg håber, du får styr på det, men du må hellere få fat i fodretten også. Ja. Fordi hvis du bliver truffet igen i morgen, så ryger du også altså lige meget. Men det er nok, fordi du er så langt væk. Det kræver en masse logistik, hvis vi skal ligge og køre dig til nu. Manden får en sidste chance for selv at møde i fodretten. Men han har også kørt for stærkt, og her slipper han ikke med en advarsel. Han får en bøde, og hvis det viser sig, at han har kørt mere end 160 km i timen, så får han også en betinget frakendelse af kørekortet. Hvad er en betinget? Er det så... Ja, det betyder, at man skal op til en køreprøve inden for et halvt år. En kontrollerende køreprøve, hvor der er teori og undervisning. Så jeg mister det ikke sådan bare? Nej, du mister det først, hvis du ikke går op til den inden for det halve år. Så mister du kørekortet helt til alle køreprøver. Og så skal du starte forfra. Ja. Så, men lad os lige se, om vi kan finde dit sygesikringskort, og så kører du bare der. Så var lige helt 100 på det dig. Okay, super. Yes, det er i orden. Jamen husk det der med at lige få styr på dig og ringe til mig i morgen eller andet. Det er i orden. Og så ringer jeg til dig, når jeg har resultatet af den her udmåling. Okay, det er godt. Hej igen. Udmåling af politiets video viste, at manden kørte 158 km i timen. Det betyder, at han lige akkurat slipper for en betinget frakendelse af kørekortet. Han får i stedet et klip og en samlet bøde på 5.500 kroner for at køre for stærkt og for at have glemt sit kørekort. Vil du se hele afsnittet, så tryk her.
Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.